en ny traktor til mig. Den lidt ældre 616 ryger for en 530. Som, ja, den har gået 5.000 timer, men der kommer en ny blok i motoren. Eller, der kommer en ny motorblok i. For den gamle, der var vist gået et leje i motoren. Den kunne repareres, men det blev til, at der kom en ny blok i. Så den her traktor, den skal jeg her køre i fremadrettet til alle de der små opgaver, jeg plejer at lave. En Arion 530. Lille 4-cylindret motor. Hvor den her 616'er, som jeg er ved at strippe lidt ned, egentlig er en 6-cylindret. Men den nye, den skal have lidt flere heste end den her. Så det bliver spændende at se, hvad forskel det giver. Jeg mener, alt i alt, der skal den komme til den nye til at ligge på en 1.500 hest eller sådan noget. Så det er ikke en stor traktor i dagens Danmark. En af grundene til, at vi skal skifte den her, den har rundt 9.500 timer. Og jeg har haft den siden 06. Det er alligevel en små 16 års tid, at jeg har været gift med den traktor her. Vi har fået nye river, og det gør, at vi skal bruge noget LS-olie til at kan styre riverne med olieflow. Og det understøtter den her 616 ikke mere. Eller den har aldrig haft LS-olie. Og det har den nye traktor, jeg skal have. Den var faktisk ikke... Det er en frontlæsser, der er blevet bygget på. Jeg tror, vi mener, vi har haft den i et års tid, traktoren her. Og så blev der bygget frontlæsser på. Og det er ikke ret meget, vi har brugt den, men lige et par gange om året har den været på. Og det kommer den så lige her igen. Den er solgt med, og så kommer der en frontlæsser på den anden traktor. Så nede i Svanninge Auto har de været hen, og de har fået traktoren ind, og så skulle der så laves motor på den, og så køber vi den. Så det har de brugt de sidste måneds tid på at få stille og roligt gjort klar til, at vi kunne komme ned og bytte og få en lidt nyere traktor med hjem. Her står det ved siden af hinanden. 616'eren er en årgang 2004 og egentlig født som Renault, men blev malet om efter den går 700 timer, og så vi ejeren ikke havde den, så købte vi den der efter den går 700 timer, og nu er den så rundt 9,5. Og den her Arion 530, den har rundt 5.000 timer, men den er fra 18 af. Den har stået et sted, hvor de har læsset foder med den. Så derfor har den gået rimelig mange timer på få år. Så kan den komme op til os, hvor den ikke kører så mange timer om året igen. Så tak til Svanninge Auto for en lækker traktor. Åh ja, det var en Renault-bog til den gamle. Så har jeg lige klippet en masse små videoklip og film og billeder sammen. Hvad vi har haft af sjove arbejdsopgaver igennem årene. Jeg har altid været en traktor, der er blevet brugt til at så majs. Til at starte med, da vi fik den, der var det faktisk den, der så de fleste af majs. Så de senere år, der er det blevet til anden traktoren, og de sidste par år, der er den egentlig kun så et vildt majs.
med den gamle bækker. En dejlig traktor til at køre og vende halm og rive halm og græs. Og så har den altid kørt på 1,5 meters sporvidde. Så den har været nem at komme rundt med. Det her det er faktisk en video fra 2006, da vi fik den. Der var der ikke frontlæserbeslag på. Og dengang jeg fik den, der var det den første traktor, jeg kørte og pakkede ind med, efter at det var en almindelig gammeldags tørkobling. Her er der en oliekobling, så jeg behøver sikkert træde koblingen ud for at skifte gear. Så det var dejligt at få den her, når man skulle sætte og køre lidt frem og lidt tilbage, når man pakker småballer ind. Ja, kan den lige med hjem, så den kan også bruges som klatretræ. Den er en fin størrelse til de der gamle Belarus og Dana-vogne. Der vil have en vogn til at køre roer med. Ja, lidt forskellige opgaver har den, der får lov til at være med til. Og fik jeg en småballpakker, der kunne lægge 3 baller af efter hinanden. Men det er ikke fordi frontlæsserne har været brugt så meget. Vi har gummigeder, randgraver og mildlæsser, så det har ikke lige været frontlæsserne, man har haft mest lyst til at bruge. Det kan være, det bliver lidt sjovt med den nye, hvor der er joystick til frontlæsserne. Den har aldrig pløjt med en 4-fod-plov, den har egentlig bare løftet den og kørt den hjem fra et sted. Ja, den kunne også trække de store traktorer af. Vi havde kun et lille ræb, så vi skulle køre helt tæt til for ude i en mose. Ja, det kan også sætte fast. Thank you.
Ja, det er det første år uden frontlæsser på. Det er blandt lidt billederne i tidsmæssigt. Det var det for denne gang med 616'eren, så det bliver spændende at få taget nogle nye billeder af 30'eren fremadrettet. Tak for denne gang. Hej.